Ja, kom bare. Ja, kom. Inderskær.
Inderskær, Inderskær. Yes, værsgo. Kom. Inderskær på støjden, Inderskær på støjden. Yes, og op i banen. Kom. Op i banen. Ja, ja. Inderskær på stolpen. Inderskær, tak. Jeps, og værsgo. Kom. Og inderskær. Og kig op i banen. Jeps, sådan. Det bliver man jo godt ud over. Sidste. Hop, inderskær på stolpen, tak. Ja, og værsgo. Kom, flyt fødderne. Inderskær på stolpen. Kom hjem. Ja. Og det er lige.